er det nu, Signe? Ja, det er nemlig nu. Vi skal have gjort det. Det skal vi. Vi har nemlig lavet en afstemning på Facebook. Hvad for nogle postkort vi skulle have. Ja, og de ligger lige hernede, Signe. Det gør de også så spændende. Ja, jeg er også spændt på at se dem. Og det skulle være ganske populært, det der med at unboxe. Så det har vi faktisk tænkt os at gøre. Unboxe. Ja, vi skal unboxe kassen og se, hvad for nogle postkort, der ligger dernede. Sødsmand, jeg er så klar. Ha, jeg giver den gas, Signe. Heja, heja, heja. Frækkerik. Hvad? Vi skal unboxe, det er ikke det. Hvad? Vi skal bare åbne kassen. Skal vi det? Ja, jeg har taget en saks med. Okay. Jeg skal nok gøre det. Ja, tak skal du have, mand. Okay, nu skal du se, vi klipper. Jeg er så klar, Signe. Kan du godt finde ud af det? Ja, det er sagtens. En lille smule stram. Okay. Kom så, Signe! Ja, det er godt. Jeg klipper dem med over. Ja, det er meningen. Jeg skal jo have dem op og se. De ligger faktisk lige her. Se her. Hvad er det for nogen, Signe? Er det dem med mig på? Ja, selvfølgelig er det dem med dig på. Det giver sig selv. Så skal vi lige have åbnet denne her. Okay. Sådan. Det kan vi godt. Ej, jeg er så spændt, Signe. Ja, det ved jeg godt. Nu skal se, nu kan jeg faktisk godt få en ud af det. Næsten skal vi have åbnet den lidt mere. Kan I vente derude? Jeg er simpelthen så spændt på det her, mand. Sådan. Er du klar? Den kommer her. Den ser sådan her ud. Nej, den er net. Hold da op, hvor jeg lækker, mand. Det ved jeg godt. Ved I hvad? Vi er simpelthen nødt til at unboxe Gilbert. Det er så sjovt, det her, mand. Ja, så nu sker det. Gilbert!